Næste taler er Knud Romer, forfatter, debattør og radiovært. Jeg kommer jo dernede fra, det der udkants Danmark, ikke? Det er jo et af de her, altså det er jo et sindssygt perverst ord, ikke? Altså, og det er lige så perverst som andre nyskabelser, ligesom ældrebyrden og sådan noget, ikke? Og det er de her begreber, som er med til at skabe den virkelighed, som en ny virkelighed faktisk, som så gør, at vi forholder os til tingene på en bestemt og lige så perverteret måde, fordi det blandt andet indebærer, at vi lige pludselig helt automatisk accepterer, at der findes forskellige virkeligheder og forskellige regler, at man accepterer, at hvis man er ældre, ja, så gælder der andre regler end for resten af menneskeheden. Hvis man bliver rigtig gammel, så skal man acceptere, at man bliver gammel på 10 kvadratmeter beton, hvor der lugter af tis i sådan en lille hamsterbur, man æder hundeæde, der bliver ikke taget vare om en, men det er jo ældrebyrden, ikke? Og derfor så er man ikke længere en del af det almene menneskelige fællesskab, der gælder andre regler. Og det gør der jo også for udkantsdanmark. Fordi hvis man bor i udkantsdanmark, der skal man jo, ligesom vi har hørt nu, acceptere en helvedesbunke vilkår, som ikke en kæft andre steder vil finde sig i. Og man begynder at behandle vores land som om, at der findes forskellige sideløbende lande. Som om, at det er et andet land, end det resten af Danmark bor i. Gud er det der er det samme land. Og det er først og fremmest største del af landet. Det er faktisk hele landet. Vi bliver hele tiden ved med at sige landet. Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Danmark. Hvilket land kommer du fra? De spørger, hvilken by kommer du fra? Det er der nogen, der gør, men som om København ikke ligger i Danmark. Det er et land. Det er som om, at det, som er det væsentligste, er blevet til mellemkødet. Det er blevet til en udkant. Det er blevet som om, at provinsen lige pludselig er blevet til sådan en anden fremmed størrelse. Og så kan man bo i Aarhus eller København eller Odense. Ej, det er ikke Odense, vel? Men København, ikke? Og København ligger jo tættere på Berlin, end den ligger der, hvor jeg bor, nemlig Kragevig. Det tager faktisk kortere tid for mig at komme til Berlin, fordi jeg kan tage metroen ud til Kastrup, så kan jeg sætte mig på et fly, bum, så er jeg i Berlin. Her der kan jeg knap nok komme ud af København, fordi København er en gang for alle, fordi man ikke lavede en betalingsring, blevet til en bilkø. Der er ingen bevægelse, du kan ikke komme nogen vej, du kan ikke komme ud af København, selvom du vil ud, kan du ikke komme ud. Og hvis det lykkes dig at komme ned til Sydmotorvejen, så kommer du ikke længere. Fordi at hele vejen ned til Greve, der er en endeløs bilkø. Det tager timer og timer og timer overhovedet at slippe for den her lorteby. Du kan ikke komme ud. Og jeg vil jo gerne ud, fordi hvad skal jeg her? Altså det komiske med udkant, det er jo, at det er jo fordi, at den definitoriske magt, ja, den ligger i København. Så derfor er alt andet end København, det bliver så defineret som noget andet, som udkant. Ikke? Komikken er jo, at verdens centrum er der, hvor man bor. Og der, hvor jeg bor, der har København, den er forsvundet i bakspejlet for længst. Den er slet ikke i min bevidsthed. Den eksisterer ikke. Det komiske er, at der, hvor magten er, det er også der, hvor midlerne bliver centraliseret. Ikke? Man accepterer gladeligt, og ja, Lars, 400 millioner, der er ingenting, lave et skuespilhus til, ikke? Og hey, mangler vi ikke et nyt zoologisk museum? Jo, en halv milliard til dig. Hvad med et geologisk museum? Jo, værsgod, og sådan noget. Ikke? Og så accepterer man ligesom, at man har noget, der hedder udkant, og hvor noget af det mest perverse, som jeg virkelig... Hvor jeg sådan, det er, når ham der Carsten Hansen, eller hvad han hedder, han med sådan et hulsageligt smil siger, vandkants Danmark, ikke? Hvor han jo bare eufemistisk lyver sig ud af problemet. Ikke? Ligesom at når Lolland Falsters ambassade, som den kalder sig, den skønmaler problemerne dernede. Der er ikke nogen problemer nede i Lolland Falster. Det er det pulserende erhvervsliv og sådan noget, ikke? Som om man simpelthen kan snakke sig ud af det. Jeg mener, jeg har jo samme oplevelse som Anne Knudsen der. Jeg kommer jo ned fra Falster, fra en kælder på Falster, i den sorteste provins, ikke? Hvor der jo ikke var nogen, der var 120 km til København, altså der var ikke nogen motorvej, ikke? Der var ikke noget fjernsyn, der var ingenting, men der var der en landsretssagfører, der var en godsejer, ikke? Og så var der, det var en overklasse, så var der borgerskab, direktører og virksomhedsejer, så var der et småborgerskab, og så var der en stor arbejderklasse, ikke? Og der var sukkerroerne. Det var et velfungerende nok så meget. Sagt, ikke? Men det var i hvert fald et samfund med sammenhængskraft og med mange sociale lag, og hvor der netop også, som Anne Knudsen siger, der var en praktiserende læge. Der var apoteker, der var bibliotek, der var alle de ting, som gør, at man kan have et bæredygtigt samfund, hvor man rent faktisk kan leve. Men sådan er det jo ikke mere. Og blandt andet også, som du siger, det er jo, at den her perverse centralisering, den gør jo, at man ender med fuldstændig udørker. Der er jo ikke nogen dreng, der sætter sig på en knallert og kører 50 km for at nå hen til den nærmeste borgerservice for at låne Harry Potter.
Det kommer ikke til at ske. Og regeringens eneste ved at det svar på alt det her, det er digitalisering. Altså, jamen altså, han kan da låne den på biblioteket via nettet, eller han kan downloade den som e-bog. Og hele deres kulturpolitik for udkantsdanmark består bare af digitalisering. Og så har man så lavet de der gigantiske borgerservice og biblioteker, sådan nogle halvmilliards monstre, som sådan ligger i det nærmeste vækstcenter et eller andet sted, som er for det første, det er så hæsligt og kommunalt og afskyeligt. Det er sådan, hvor man på biblioteket går man rundt med sådan en plastikindkøbskurv og står på en rulletrappe og går sådan rundt i neonlys. Ikke? Altså, hvad skal jeg der? Ikke? Og det mærkelige er, at jeg har ikke set nogen. Det kan være, at Søren Gade kan hjælpe mig, for jeg har ikke set nogen økonomiske beviser på, at centralisering faktisk sparer penge. Altså, nede ved Præstø, hvor jeg slår min, altså ikke Præstø, i Kragevi, fordi Præstø er for stor, Kragevi, der er 10 huse, og så et par kilometer uden for Kragevi ligger det sidste hus i verden på den yderste pynt, og der bor jeg. Det er det sidste hus i Danmark uden naboer, ikke? Hvilket er en virkelig dejlig ting. Ikke? Men der er jo ikke, der er jo sådan, at jeg vil jo gerne, ligesom du, Louise Rømert, sagde, så er det sjove ved det, det er, at for sådan nogen som mig, jeg er jo en gammel forældre, og jeg er akademiker, og jeg har små børn. Det sidste sted, jeg vil bo, det er København. Jeg vil simpelthen ikke være her. Hvad skal jeg her? Alle mine penge går til huslejen, eller det går til banken. Og ja, de penge, de går så til ham, der ejer ejendommen, ikke? Som så går til hans datter, der sidder et eller andet sted nede i Karibien med en cocktail. Ikke? Det alt, hvad jeg arbejder, går på, at hun kan sidde og sippe drinks et eller andet sted. Ikke? Det gider jeg da ikke. Jeg kunne da godt tænke mig at bo et sted, hvor nogle af de penge, jeg tjener, rent faktisk går til noget forbrug. Eller, og for det andet, jeg går sgu da aldrig i teater, eller i biografen, eller på restaurant. Jeg har væg til væg børnepasning, ikke sandt? Hvad skal jeg med alle de institutioner, ikke? Det er jo for de unge eller for de gamle, ikke? Det er ikke for mig. Hvad hedder det? Tolbogade. Jeg bor på det. Tolbogade er verdens værste gade. Den er en lang osende bilkø, kæmpemæssige busser. Det er jo livsfarligt for børn at vokse op, der er en gård. Hvad skal de der? Det er Stenbro. Og os, de kan ikke gå, de er til sidst fanget i deres mikroskopiske lejlighed på en åndssvag sofa, hvor de kan sidde og spille Minecraft, og så kan de sidde og glo fjernsyn, enten Cartoon Network eller Ramachan. Og jeg kan huske, de sad på den der sofa, og jeg tænkte, det kan ikke passe, at de vokser op på den måde. Hvad skal de? De kan ikke engang gå i skole selv. Jeg ved da ikke, før de bliver 13-14 år, fordi der er ikke lov til at bevæge sig rundt i den her trafik, samtidig med, at der sandsynligvis er en eller anden sindssyg mand, der snatcher dem. Jeg skal hele tiden gå fra og til skole. Ikke? Jeg skal til og fra fodbold, fordi de, jeg lader dem ikke køre derhen selv. De bliver kørt ned, eller de bliver snuppet og kidnappet, og hvad ved jeg. Ikke? Jeg vil bo på landet. Og så, ligesom dine kære venner, så er der enormt mange, som når de har børn, det er klart, når børnene bliver 14 senest, så er de ved at brække sig over den her provins. Så vil de ind til København. Men for at give de her børn et fundament, som lige meget hvor meget narko de senere tager, så kan de kun blive sunde og så dumme og sunde og så taberagtige. På et eller andet tidspunkt, så når de den der granitbund af god opvækst fra landet, og så kan de så bygge sig op på den igen. Problemet er selvfølgelig, at når man tager noget på landet, så er det jo også, som du beskriver, der er ingenting. Altså, ja, det var apotek, ikke? Det var alligevel store krav at stille, ikke? Og en læge og sådan noget. Nej, en USB-nøgle, det er en udfordring, ikke? Fordi den kan du ikke få i Præstø. Der skal du til Næstved. Og problemet er, at hvis du har lidt bøvl med din Apple, så nytter Næstved ikke noget. Så skal du til Ringsted. Og hvis du for eksempel har problemer med dit mobile internet, så duer Ringsted heller ikke, så skal du til København. Det er jo til at blive sindssygt. Der er intet at komme efter. Der er ingen handel heller. Du lægger en gigantisk Rema 1000, den bam, uden for byen. Værsgo at spise. Der er ingen handlende overhovedet. Du kan ikke købe en dyne, så skal du til Vordingborg. Der er intet. Og det er jo klart, at selvfølgelig, der er ingen mennesker heller. Hvad skal de der? De mennesker, der bliver til overs, det er dem, som ikke kan slippe væk. Ligesom jeg ikke kan slippe ud af København, kan de ikke slippe ud af provinsen. De kan ikke komme væk. Og det, der er tilbage, jamen, jeg er ked af at sige det, det er simpelthen en genetisk blindgyde. Altså, det er helt vildt, hvad der slæber sig rundt dernede. Det er en afgrund uden lige. Og jeg mener, Lolland Falster, hvor jeg kommer fra nu, ikke? Der er der 2 ud af 10 børn, de vokser op under fattigdomsgrænsen i Danmark. Altså, jeg kan ikke forstå det. 2 ud af 10, det hedder man mange. Og hvis man lader sine børn gå i skole derude i provinsen,
Ja, på Lolland Falster, der er det 50-50. Der er, hvad hedder det, halvdelen af dem, de går på privatskoler for at prøve at redde deres udødelige sjæl. Og den anden halvdel af dem, ja, de går så i folkeskolen. Og de kommer fra nogle familier, man ikke kan forestille sig, hvor socialt belastede de er. Det er misbrugsfamilier, og der er ingen, der tager hånd om dem. Hvis man lige har 800.000 kroner i kommunekassen, som måske gik til at hjælpe de her familier, jamen, så synes man da godt, man kan spare dem, fordi vi kunne godt tænke os at have et nyt fodboldstadion, ikke? Sådan, så vi har noget at tilbyde folk, ikke? Det er jo vanvittigt. Jeg ved ikke, hvor mange østarbejdere der er dernede. Det er der heller ingen, der ved. Ingen gang Søren Gade. Altså, og der er først og fremmest ingen, der ved, hvad der sker med deres børn, fordi de er slet ikke registreret. Og det er jo en afgrund. Og det mærkelige er, at det er 120 km væk fra København. Og man accepterer det simpelthen. Og man har ingen visioner. Ingen verdens som helst. Jo, man har den der vision om bulldozer, og så laver vi en nationalpark. Ikke? Fordi vi kan ikke gøre noget ved det. Og det komiske er, at Lolland, ja, det ligger lige over for Femern. Jeg spurgte så Region Syddanmark, nej, hvor bliver det fedt med den Femern-forbindelse? Så kommer der med en gang i mit gode gamle Lolland Falster. Nej, de regner med, at det vil blive en meget smukt beliggende pendlerområde. Jamen, det vil sige, at I regner slet ikke med, at der kommer virksomheder. Nej, det gør vi ikke. Jamen, hvad med noget turisme? Altså, hvis du kigger over på Femern, så er der ikke andet end en fuldstændig kæmpe højhuse og badebroer, jeg skal give dig, og millionærerne sidder og pjasker i vandet, ikke? Altså, på Lolland kan du ikke engang få en rom og cola. Altså, og det er som om, man tænker sådan, jamen, hvad sker der for jer? Og det komiske er, at der skal ikke særlig meget til, for at jeg bor nede i Kragvig. Det, der skal til, når man også siger, ja, det er, at jeg ikke behøver at lede efter den nærmeste bakketop, når jeg skal snakke i mobiltelefon. Jamen, jeg har også arbejdet i reklamebranchen, ikke? En del af det, ikke? Hvis jeg skal bruge penge af og til. Men der skal jeg jo downloade kæmpe filer, for at kunne tjekke det her. Jeg kan ikke downloade dem. Det kan ikke lade sig gøre. Altså, den forbindelse er brudt inden. Altså, og det tager sådan, i morgen regner jeg med, at den er blevet downloadet helt. Ikke? Altså, der er ingenting. Skolen. Der lå en pragtfuld skole, der hed Klosterskolen. Men noget så vidunderligt som en skolegård, der var en strand. En lille bitte skole med søde lærere, man kender. Med elever, hvis forældre, man kender. Så nært og dejligt, man overhovedet kan ønske det for sine børn. Med en strand som skolegård. Hvem vil ikke bade i frikvarteret? Ja, det vil i hvert fald de regionale politikere ikke, fordi den bliver nedlagt. Fordi det skal jo centraliseres, det skal jo være effektivt. Så nu nedlægger man alt, hvad der er af små nære skoler, og så samler man hele banden i en eller anden amtsgymnasiumskole, hvor der går 1.500 og 2.000, kan vi få den op på 2.500 elever. Hvem vil have, at sine børn bliver samlet op hver morgen og sendt hen til en eller anden container, hvor de så vader rundt? Det er jo det samme, man gør med de ældre. Det er også container, ikke? Jeg husker min far nede i Nykøbing, hvor jeg gik rundt i de der containerplejehjem, som er fuldstændig klinisk funktionaliseret, instrumentaliseret. Der er ikke spor af liv og nærvær. Og der kan du bo i nummer 325, der står det skilt, og så sidder du derinde på din 10-kvadratmeter beton. Det er som om, vi behandler de mennesker, der ikke kan tage vare om sig selv, på den samme måde. Og det er som om, at man behandler udkantsdanmark på samme måde, som vi behandler de ældre på. Respektløst, visionsløst, umenneskeligt, og hvor man slet ikke tænker på, hvad kan man gøre for at holde familierne sammen, og for at holde de her små samfund sammen. Lad dog den lille skole blive åben. Hold den dog åben. Ha' et lille lokalt bibliotek i stedet for en åndssvagt borgerservice. Hvad koster det at have en eller anden dame med hårknud sidde og være ond ved de små børn og sige, du skal lyve godt og fortjent at aflevere børnene til tide. Lej jer dog ind i en eller anden lille, villa. Hvad kan det koste? Og så behold den i byen. Lad dog det lille Egnsteater, som gør, at børnene de går til dramatik og bliver socialiseret på en ordentlig måde. Giv dog dem, hvad skal de bruge? 300.000 eller sådan noget. Lad dog det H.C. Andersens verden eksistere dernede, i stedet for at de begynder at hænge ud med de der drenge med lædervest og chefer, der sidder og chopper coke på deres glasbord, uden at de kan få en eller anden, praktikplads, eller få nogen som helst uddannelse. Ikke? Altså, det virker vanvittigt. Og jeg mener, altså undskyld Søren Gade, men en af grundene, misererne vi har, det er jo, at vi i Danmark industrialiserede de eneste, vi havde at industrialisere, nemlig landbruget.
Og det vil sige, at vi lige pludselig fik de her økologiske ørkner af det samme korn, de samme par dyr, nogle grise, nogle køer, og det var så det. Og alt, hvad der var af lokalt forankret økologisk landbrug, var smadret. Vi havde mere differentieret føde før andelsbevægelsen og superbrugsen, end vi har nu. For nu kan vi kun købe, hvad vi producerer. Det er sådan lidt flæskesteg og lidt hvidt brød, ikke? Og det er, hvad vi kan få, det som nu står på supermarkedets hylder. Man kan jo ikke få økologisk på landet, det kan man kun få i byen. Hvad hedder det? Der spørger man sig selv, kan man ikke, selvfølgelig kan man ikke vende en udvikling. Men jeg ved bare, at nicheproduktioner, lækre, lækre, små lokale afgrøder, ligesom vi har mikrobryggerier, ligesom vi lige pludselig, vi vil da gerne have de her urter, vi vil gerne have, jeg mener, hvis man kigger, nu Claus Meyer, som er en af vores store socialreformatorer, jeg tror, at Grundtvig vil være glad og stolt af ham, ikke? Som jo kom nede, han kom over fra Sundby, ikke? Vi kunne lige kigge på hinanden, hans far havde pølsevognen dernede, ikke? Og hvad hedder det, Claus, han var overvægtig, fordi at det eneste, de spiste derhjemme, det var en stor skive, margarine, som blev lagt oven på et hvidt brød, og så spiste man det, og farens princip var, at hvis det kommer op igen, har det nok ikke gjort skade. Og han kom til Paris, og der lagde han mærke, eller til Frankrig, der fandt han ud af, at der var en madkultur, som var så differentieret, som var så levende, og som var så lokalt forankret, at det revolutionerede hans liv, det revolutionerede hans krop, hans sundhed. Da han kom hjem, var han blevet en høj, slank mand, der rent faktisk kunne score piger. Og det har han så prøvet at fortsætte, og har nu lavet Noma. Noma kan drive en mindre by, er bare hvad der skal til af infrastruktur for at drive Noma. Og det eksporterer han nu. Hvorhen? Til Præstø? Nej, til Peru. Men han ved faktisk, at hvad der skal til for at er opland for at drive en Michelin-restaurant, er så stort, at du kan holde live i et helt samfund. Kulinarisk Sydfyn er jo en af de ting, som man kunne kigge på, hvis det skal handle om levnedsmidler. Og de har faktisk lært hele lektien fra Skåne, som om noget sted har forstået, at hvis vi prøver at vende udviklingen fra de her vanvittige pesticidagtige storbrug, og begynder igen at have lokalt forankret landbrug, lokalt forankret håndværk, lokalt forankret institutioner, at så vil folk gerne bo der, de vil gerne leve det her liv. Der er havørne. Der er rådyr og hare. Der er fasaner. Når mine piger nu vandrer rundt dernede, ja, så har de lige pludselig fundet ud af, at der findes årstider. Der er stjerner om aftenen. Der er fugle om morgenen. De kan løbe rundt i skoven og blive spist af flåter og bygge en hule og blive skudt af en jæger og sådan noget, ikke? Det er jo vidunderligt. Hvis der bare var bedre mobildækning, hvis der var nogle nære institutioner, hvis der var en ordentlig infrastruktur, som min kone hun kunne drøne til København og spille lidt i et orkester og drøne tilbage igen, eller jeg kunne komme herind af til at hælde noget vand ud af ørerne og så komme hjem, jamen så ville vi bo der. Men som det er nu, er der intet at komme efter. Tak skal I have.